Er du okay, Emil? Ej, mener du ikke? Stødmand! Stødmand! Jeg tror, de er mod vandtønderne. Ja. Jeg synes, jeg hører i hvert fald meget råben derovre fra. Ja, lige den hvide varevogn. Løber de mod indgangen? Der er bag en videre vogn. Vedkommende sidder også efter mig. Jeg tror, kuglerne droppede lige inden. Oh shit. Over mod vandtønderne! Bil lige frem. Der gik noget alkoholregn lige frem. Ja. Der er noget kom med den. Fik du en i grøn? Nej, ikke i grøn. Så jeg sidder grøn udenfor. Har du set nogen i grøn? Ja, jeg kan se et eller andet, men jeg kan ikke se, om det er en marker eller hvad der er. Ind i brand. Ind i brand. Jo, ind i grøn. Okay. Han er lige rykket højre. Der var lige en i grøn, men jeg tror lige, han er død. Og så tror jeg, der er nogen inde i brand. Grøn og grøn. Ja. Jeg ved sgu ikke om grøn er... Jeg kan stadig se en i grøn, men jeg kan ikke se, om det er en med bånd. Jeg er ret sikker på, at han ikke har bånd. Ja, det er han nok ikke. Han skød efter mig i hvert fald. Han har råbt efter en eller anden, så han har nok en marked over. Jeg prøver lige at gå lidt tilbage og komme ind i den blå der. Ja.
Der er ingen hundebånd, der går herude. Over ved væggen over. Pas på over for grøn. Jeg ved ikke, hvad fuck de snakker om, når det Det er grøn er derovre. Okay, det er bare den her grønne bygning, eller hvad? Ja. Containeren. Ja. Er der nogen i brand? Der var en. Derinde rykker hen. Ind i brand. Ja, lige præcis. Over ved tvær. Wow. Ind i den grønne container. En nede i grøn. Er de stadig bag vandtønderne? Op ad lige container med Tom. Jeg tager den højst ud. Ja. Er de stadig alle sammen bag... Hey, Lars, medvold. Hvad for shit? Kom ind hurtigt. Vil du være sød at tjekke, om der er nogen røde container hurtigt? Ja. Vi holder højt her. Jeg tror, det går igennem hyggeligt. Vi har nogle af vores længere frem mod midten. Ja. Inde i den hvide container lige fremme her for mig. Kom! 1, 2, 3, 4, 5. Så er vi hjem. Ja, han mangler på en gang. Gå. 1, 2, 3, 4, 5. Godt, så ja. Gå herover. Hvide container var der i hvert fald. White container. Ja. Og den sorte container. Jeg tror ikke nogen. Nej, vi kan se det nu. Og jeg tror, han løb ind i den gule. De er lige her om bagved, men jeg ved sgu ikke, hvor fjenderne er. Hvor er fjenderne henne? Okay. Skal vi gå op i tvær? Vi har en af vores heroppe.
Hvad så, Magnus? Så der er nogen der. Ind i el. Ind i el. Bag den ene vandtønd herover. Sort vandtønd. Eller vandtank. Lige ned igennem der. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Kom! 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Der er en bag en blå lille tønde heromme også. Hvor? Tag dig til vand. 1, 2, 3, 4, 5. Så tager jeg bare mit albuerøv ud, så jeg ved, hvor meget Where is it? Kan du se noget godt? Vi har en inde i bygningen. Hvor? En hvide bygning. Den er herovre. Og bag vandcontainerne. Bag vandcontainerne. Ja. Udformer. Hvor vil du sige? Det er mig. Ja. Jeg rykker over, klar? 1, 2, 3, 4, 5! 1, 2, 3, 4, 5. Der ligger en lige bag hånden derovre. Ja. Kom ud mod højre side. Ja! En, 2, 3, 4, 5. De er nede i skyttegraven, der er sådan 4 styks. Ja,
Der er en nede. Ja, jeg kan ikke se. Der kommer nogen derfra, og han er død. Bare vent. Vent nu lidt. Der er en, der går imod deres spawn nu. Ja, han er død. Og den... Men lad dem respawn så mange gange de har lyst til. Bare lad dem bruge alle deres kugler. Så går de ud. Der kommer, vi har nogle venner. Ja! Der skulle gerne være 2 mere nede i en af gravene dernede, Emil. Den der vej. Ind lige ved siden af cirkus. Venstre eller højre? Vores side. En, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Det var ikke et så perfekt optimalt sted, det der. Om bag cirkus! Jeg er fucking låst her, mand. De prøver at gå ud højre.